Goddag. I dag skal jeg anmelde en anden Wilson-catcher, nemlig den her, der hedder Wilson Juice 100 BLX, som blandt andet Azarenka spiller med af topspillerne i verden. Den er, som Wilson selv siger, lavet til at give lidt mere juice til din slag, altså lidt mere fart i din slag. Det som den så har, er, at den kan give dig et hurtigere sving, end du tidligere havde. Og det er en catcher, som giver dig endnu mere fart og endnu mere spin på boldene. Og det mærker man også tydeligt, når man spiller med den. Man får rigtig meget fart for æren af den. Jeg synes personligt, at balancen mellem kontrol og fart og power kommer for langt over mod powersiden, og den bliver lidt for svær at kontrollere indimellem, og den bliver lidt for svær at placere bolden ordentligt, hvor man gerne vil. Men den er relativt nem at spille med i alle slag, både ved baglinjen, forhånd, baghånd, flugtning, sav og det hele. Men som sagt er der måske nogen, der vil gerne ønske sig lidt mere kontrol, og så er det her ikke lige catcheren for dem. Den er relativt bred i rammen, som man måske kan se, hvilket også er en indikation på, at der er rigtig meget power her i catcheren. Strengene sidder relativt langt fra hinanden, som også gør det her med, at du får endnu mere spænd på boldene. Så jeg vil helt klart anbefale den til spillere, som godt kan lide at spille aggressivt fra baglinjen, eller spillere, som godt kan lide at spille rigtig meget spænd i alle slag. Og så ellers spillere, som er fra let øvet op efter, for den er relativt nem at spille med.